Når du skal samarbejde med din lærer og eventuelt holde nogle online møder, så er Teams et rigtig godt program. Der er i nederste højre hjørne, der står et T, og der er et par mennesker på. Og når man trykker sig ind på den, så kommer man ind til en side, hvor man skal logge på. Og den side, man skal bruge, eller det login, man skal bruge, det er Unilogin, brugernavnet, og så snabelag, og så kerteminde. skoler.dk, så trykker man log på. Så kommer man videre til en Unilog-side, og der skriver man sådan set samme adresse igen. Det er vigtigt, at man får kerteminde skoler.dk med efter sit Unilog-in. Man trykker næste. Nu er det tid til at skrive sin kode. Når man har skrevet sin kode, så trykker man login. Man vælger her som elev. Jeg trykker medarbejder. Det er, hvad jeg er. Så siger den velkommen til Teams. Man trykker tillade, når den kommer. Pas på ikke at trykke login igen. Man siger OK til at bruge mikrofonen. Hernede er der lige en lille gennemgang, når man trykker på næste nogle gange, og så siger man forstået. Når du kommer ind i Teams, starter du på siden med aktivitet. Nede i bunden kan du se andre valgmuligheder. Det vi lige skal koncentrere os om i dag, det er den, der hedder kalender. For trykker du på kalender i bunden, så vil der komme alle de møder og aktiviteter, man har i sin kalender frem i venstre side. Og når man trykker på en, som den her spørgetime fra klokken 8 til 9, så er der en knap, der hedder deltage, at man kan deltage i mødet. Hvis jeg nu hopper til tirsdagsmødet lige nedenunder, så er der også en deltage-knap. Når jeg trykker på en deltage-knap, så kommer jeg ind i et møde, og der skal jeg give Teams lov til at bruge kameraet. Jeg kan nu slå video fra til, jeg kan slå mikrofonen fra til, og jeg kan også slå min højtaler fra til, afhængig af, hvad der er behov for. Det er en rigtig god ting at have sin video slået til, så folk kan se, hvem man er. Det er godt at slå den fra, hvis der er dårlig netforbindelse. Mikrofonen er rigtig god at have slået fra, hvis alle ikke skal larme i munden på én gang. Og lyden den er selvfølgelig rigtig god at have på, så man kan høre, hvad der bliver sagt. Men lige så snart jeg er klar, og lige har sat mit webcam til her, så trykker jeg på deltage nu, og så kommer jeg ind i mødet. Din lærer kan nu fortælle dig, hvad du skal gøre, og du forlader mødet igen, hvis du trykker på den røde knap. God fornøjelse.